Den 25. januar var der inviteret til debataften, og aftens fokus var, hvordan vi sammen kan forebygge marginalisering. Og ifølge formanden for Medborger- og Demokratiforum er der en bred vifte af ting at gå i kast med. Det er, at vi snakker åbent om det. Det er, at vi sætter nogle aktiviteter i gang i vores skoler, institutioner. Det er, at når vi er mere aktive i vores frivillighed, det vil sige, at vi søger kontakt til foreningerne, at vi er en del af det sociale samvær, kan faktisk være med til at forebygge marginalisering, fordi man bliver inkluderet, og når man føler sig inkluderet i tingene, så føler man jo også automatisk, at man har et ansvar for, at tingene skal gå godt for byen. Når man taler om marginalisering, er det i disse tider svært at komme uden om radikalisering. Emnet med radikalisering er jo super vigtigt. Det har jo vist sig i Ishøj. Vi har allerede haft nogle retssager herude, og vi har haft to piger, som er øvrigt sigtet for at være i ledtog med Islamisk Stat, erhvervet her i Ishøj. Det var i sommer. Vi troede jo ikke, at det var muligt, at det kunne ske sådan noget i Ishøj, og derfor alt det der har åbnet øjnene for os andre og siger, jamen så må vi ind på banen og gøre noget ved det her, så det ikke sker. Vi må have nogle snævere netværk, vi må have det ind i skolerne, foreningernes samarbejde må være tættere på det område, således at man ved den demokratiske proces, der foregår, at det ikke bliver den slags ting, der kommer ud af det. Det er ubehageligt at tænke på, at radikalisering foregår i ens område, men hvis man vil gøre en forskel, kan selv den mindste stillingtagen være afgørende. Se, hvad der er for nogle aktiviteter, hvad der er nogle kulturelle aktiviteter, der er i byen, og simpelthen stå op og finde ud af og få stiftet dig et netværk til at snakke, og på den måde komme med ind i det fællesskab, som vi alle sammen prøver at være en del af. Det betyder også, at man selv skal gøre noget som borger. Man kan ikke få folk ud af sofaerne. Det betyder, at man faktisk også selv er aktive borgere. Og aktive borgere, det betyder, at man faktisk også er mere synligt i det lokale miljø og i lokale samfund. Det er svært som enkeltperson at føle, at man kan gøre en forskel. Og spørgsmålet er også, om det præventive arbejde skal og kan være den enkelte kommunes ansvar alene. Ikke kun enkelt kommunes. Men kommunerne må ind på banen, for det mærker ikke for langt, at staten står parat til at hjælpe en, eller politiet står parat til at hjælpe en. Det skal ske et samarbejde selvfølgelig med dem, men i og for sig opstår det jo lokalt, og dermed er kommunen på banen og skal gøre noget i den forbindelse. Sådan opfatter jeg det. Hvis du oplever eller har en frygt for, at en du kender er ved at miste sit tilhørsforhold, altså føler sig holdt uden for det generelle samfund, hvad skal du så gøre? Man skal så søge hjælp fra kommunen. Vi har nogle dygtige personale siden i kommunen, der netop også faktisk arbejder med meget professionelt med hvad betyder det, når unge mennesker føler sig marginaliseret. Medborgerskab og Demokratiforum fik ny viden og idéer med hjem, ikke kun fra de inviterede oplægsholdere, men også fra de fremmødte, og arbejdet med forebyggelse via medborgerskab har nu bedre forudsætninger end nogensinde før.